startede med at jeg hej til min nye klasse. Jeg lærte både drenge og piger at kende, men der var altid en pige, der sagde nej til mig. Ja, der var altid en pige, der sagde nej til mig. Ja, jeg kunne ikke lide hende. Hun var ikke sød og rar. Ved ikke hvorfor hun blev sød og rar. For hver dag der gik. Vi blev rigtig gode venner, faktisk bedste venner. Og vi havde det rigtig godt, ja rigtig godt. Vi blev rigtig gode venner, faktisk bedste venner. Og vi havde det rigtig godt, ja rigtig godt. Vi var sammen hver dag hjemme hos hinanden og hyggede med popcorn og med slik og chokolade. Campingvognen er lun og lille, når vi sover sammen. Campingvognen er lun og lille, når vi sover sammen. Movistar, det spiller vi, når vi skyper sammen. Vi hjælper hinanden, når der sker et eller andet. Jeg hører musik